Karoline. Lad mig få tøj på! De er nødt til at forstå situationen, jo. Lidt frisk luft. Renser sindet. Jeg gør, hvad jeg kan herfra. Og alle de, der har mistet livet. Alle. Gå ud herfra nu! Farvel! Farvel! Karoline? Hvad foregår der? Lad være med så der. Skål! Hvordan tog de livet af fru Andersens spædbarn? Jeg kan ikke huske det. Hvad gjorde de af livet af fru Andersens barn? Hør nu her, jeg kan ikke huske det. Måske brændte jeg det, måske puttede jeg det i dasset. Måske slog jeg det ihjel i november, måske i marts. Der var så mange. I den notesbog, der er fundet i deres lejlighed, opregner de 35 møder med kvinder og deres spædbørn. Slog de alle dem ihjel?